Kødhaler der. Velkommen til Kvarterhuset. Det er for sent. Stormufti Götz. Nå, men Freiforan, det her for det siden. Ja, der kan man bare se. Jeg har altid set noget der. Hvad laver han? Det er høring. Ja. Nu slutter, der er høring her. Det er det, så se, at det kan vi arrangere. Så siger det, vi har jo også Rune Solvang i vores bank. Han har også plads. Rune Solvang. Nej, så har vi også prøvet at han forsøger også hele tiden at gøre Rune Solvang. Han har også nogle Nå, så kommer jeg tilbage senere. Nå, jamen du skal være velkommen. Ja. Ej, det må du altså ikke filme. Stormufti Götz. Hvem er du? Nå. Hvad laver du her? For Antarktisk stand. Det er det, vi har. Det er svært at stave til, men ikke desto mindre. Og hvad skylder vi æren? Hvad skylder vi æren? Jamen, jeg slap ud af bordet i cirkus. Ja, så er der brændenavn. Nej, det er ikke rigtigt. Jeg vil lade Steiner, lad os gå over og tegne. Sammen med Steiner på den. Du skal dreje den anden vej. Det skal ses herfra, det ser sjovere ud herfra. Kvarterhuset. 10 år. Velkommen. Og farvel. Hvor er det fedt. Det var også gerne flere tid. Det er jo så fødselsdag. Ja, tak.
lidt igen snart. Er det, der bruger Rexona? Hvorfor skal du ikke med os hjem? Ja, vi er klar. Okay, den sidste sang er søgt, der hedder Dreamer. Husk, vi alle sammen nogle drømmer. Alle de mål, I gerne vil i livet. Gør det. Der skal ikke være noget, der forhindrer hverken jeres hudfarve, jeres navn, eller hvad for en seksuel præference I har. Husk, vi alle sammen drømmer. Let's go for it. Okay? Hvad kan man med det der læringscenter i Kvarterhuset? Man kan komme og få noget hjælp til noget selvhjælp, kan man. Selvhjælp? Selvhjælp, ja. Det er, hvordan man selv klarer alle tingene. IT og CV og søge nogle job. Det er at bruge e-mail. Personsøgning, så NemID. Godt lide NemID. Godt lide at hjælpe folk med at bruge det. NemID. De selv kan det hele. Brug det der, så det er på Borger.dk og Jobnet. Lidt lektiehjælp for voksne også. Koster det noget? Hvad siger du? Koster det penge? Det er pisse gratis det hele. Kan man undskylde? Kan man få hjælp til en ny garderobe? En ny garderobe! En god, sund tøjstil. Skal du køle af, Læs? Skal du køle af, Læs? Du døder mig. Planken ud, skal du. Hvem er I? Hvem er I? Hvad laver I her? Det er Kasper. Rigtig du. Vi står bag skranken og hjælper folk. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg er bare blevet sat til at passe på den. At den ikke bliver skåret i. Selvom jeg faktisk har mere lyst til at spise den, når jeg til stå. Så det gør jeg nemlig, ja. Skal vi gå derover? Andreas Pirat. Og jeg kom til Andreas. Det er meget, der styrer piratskibet her. Det gør, at man, når man går i kvarteret, nu er der lys. Altså, da jeg startede herude, der krøb man langs med muren og ville ikke fortælle, at man boede i Holmbladsgade. Nu går man rank igennem, er stolt af kvarteret. Som Jacob Lange sagde inde på universitetet, han sagde, nu kan man også læse Le Monde i Holmbladsgade, og det var i hvert fald at komme på verdenskortet. Jeg gider ikke gøre det her særlig langt, fordi fadøllet er nu så iskoldt, så det godt kan... I kender det godt, men det er for koldt, det, så gør det lidt ondt her. Det står lige deroppe. Der er pølser, og de er ristede, og det er med rå, og det er med det hele.
lige deroppe, og der er noget mere musik, der er på vej, og så videre, og så videre. Men jeg er nødt til at sige bare et eller andet, som har indhold ud over mad og drikke. En ting er, at vi er nogle ansatte for skatteborgernes penge, der skal forsøge at drive huset så godt som muligt, men vi er her for borgernes skyld. Og det er hele tiden vores mål. Det er simpelthen at få så mange mennesker til at besøge huset og trive sig så godt som muligt.